Men der har simpelthen været en meget historisk dom i en af delstaterne nede i Tyskland, som har sørget for, at det ikke kan lade sig gøre det her. Fordi de ingen nogensinde skal have lov til at blive sådan noget. Det er måske et eller andet sted synd, fordi så vil vi ikke være rigtig foregivet i deres syge. Så han gik altså hen og blev en meget vigtig store dukke. Og I sørger selvfølgelig for at læse side 30 til side 34 i morgen. Husk nu, 30 til 34. Tak for i dag. Kom og hjælp. Ej, løn. Trin sover. Crime er der alligevel. Helt sikkert. Skal vi vække hende? Nej, lad hende bare ligge. Så kan man lade ikke at sove mine timer. Jeg hører noget. Nej, der er ikke mere strand. Lå? Det er Katrine Jensen. Jeg har lige været vidne til et indbrud på... Du siger, der er et indbrud? Hallo? Jeg ved det ikke. Jeg synes, jeg hælder. Hvad rører? Er der nogen? Hallo? Ja, der er nogen. Hallo, det er alarmcentralen. Robert, kom her. Down! Ned, Ebbel! Flammen! Idioter, kom derud! Gå ned, flammen!
Jeg hørte noget herinde. Jeg så noget lys herinde, Prabben. Nu har vi dig. Prab. Noget i min numse, Prabben. Så du lærte. Jeg har fået noget i numsen, Prabben. Det gør ondt. Åh, Prabben. Robert, den er fuld af tegnestifter. Det er pim, Prabben. Hør min numse, Prabben. Okay. Jeg hører noget. Jeg hører det herovre. Kom så, Prabben. Aha! Aha! Så